velkommen til min kanal. I dag vil jeg interviewe nogle piger her udenfor, og de står simpelthen klar til os lige her. Woo! I har med eller uden smør under? Med? Specielt valg? Nej. Med eller uden smør under? Det kommer an på, om det er sådan Nej. Med eller uden? For det meste med. Med hvad? Med eller uden smør under? Uden smør under. Godt svar. Så fik vi svar på vores næste spørgsmål, og stay tuned for tomorrow, hvor der kommer et nyt spørgsmål. Fem er budt på løbet frit. Godt Papichulo. Du skal bare råbe 15. 20 er budt. 25 budt. 30. 40 budt. 100, ja tak. Der er nogen herovre, der skal gå ind. 105. Hører jeg 110. Første gang. 105 anden gang. Tredje gang. Solgt til fiskemand. Han fik også. Okay, vi er mange. Nej, jeg skal med. Er det mig? Kom nu sned. Inshallah. Og den går. Han står snart. Island. Som vi på Brøndby kalder for Deschappol. Det har været den thailandske mixspiller, så det er noget vores træner Thomas Stavngård han har fundet på, at vi skal kalde den øvelse. Det kommer til at køre sådan, at vi har to, der ligger op, så har vi en, der kører. Den ene fremme i den folk fremme, så er der helt åbent herovre, ikke? Så er der spiller her, så meget der med rundt, og det gør I her. Hvis jeg siger, at man skal tro på sig selv altid, så tror jeg ikke, man kan understrege, hvor vigtigt det er. Fordi at hvis man ikke tror på sig selv, så kan det være ligegyldigt for mange andre, der gør. Hvis ikke man har den selv helt inde i, så tror jeg ikke, at man når hele vejen op. Okay piger, kan I fortælle lidt om, hvad det er, der skal ske nu? Ja, vi skal jo vinde den her fodboldkamp i dag mod Ja, de er U17 Ja. alle de store. Og hvem har I på holdet? Vi har jo 13 og 15 og trænerne. Like and subscribe for more content like this and turn on the notification bell.